Det her, det er Leias nye ven. Da jeg var barn, der hed det Skovens Dyr. I dag, der hedder det Sylvanian Family. Jeg synes, at tøjet til de her små dyr her er vanvittigt dyrt. Så derfor, så har jeg lavet den her Knit & Talk, strik og snak video, hvor jeg strikker sådan en lille, super let kjole til hende her. Tricket, det er jo altså at strikke med tynd garn og tynde pinde, og det her er rester, de er rigtig gode. Jeg startede her med et picot opslag, og jeg skal slå 40 masker op. Når du starter picot opslaget, så starter du bare med en helt almindelig opslagsmaske, så forestil dig, at de andre masker, de ikke er her. Og så i opslagsmasken, der strikker du 4 nye masker op. Sådan, så du har 5 masker på pinden. 1, 2, 3, 4. Og så strikker jeg en maske. Sådan der. Garnet foran arbejdet, masken løs af, træk over. Og det gør jeg lige en gang til. Foran arbejdet, løs af, træk over. Og husk nu, de her strikker snak her, de er ikke som sådan en langsom vejledning. Langt det meste af det, jeg fortæller her, det har jeg i forvejen udførlige vejledninger til på min YouTube-kanal. Altså for eksempel picot-opslaget, det kan du sagtens finde. 1, 2, 3, 4. Det her, det er nærmere sådan, hvor jeg viser dig, hvordan du let kan freestyle nogle ting her. Og så strikkede jeg en garnet foran arbejde. Jeg skulle lige til bare at strikke, fordi jeg sidder og snakker. Sådan der. Og sådan der. Godt. Nu slår jeg lige op, indtil jeg har 39 masker på pinden, fordi at vi har vores startmaske, og for hver picot-maske, der får man 2 nye masker. Så når jeg har 39 masker på pinden, så kommer jeg lige tilbage igen. Så har jeg 39 masker, og inden jeg lige går i gang, så slår jeg lige en sidste maske op med strikkeopslag. Sådan der. Og nu er jeg klar til at strikke, og min første pin er fra vrangsiden, så jeg starter bare med og strikke en pin vrang her. Jeg har jo slået 40 masker op på pin 2 med et tyndt garn svarende til altså en almindelig strømpegarn. Det er en ret god tykkelse. Det eller tyndere er godt til de her dyr. Det må helst ikke være tykkere. Og jeg har også valgt at strikke på en metalpin, for jeg strikker selv en lille smule fastere på metalpinden, end jeg gør på træpinde, og det har jeg jo lavet et helt blogindlæg om over på bloggen, der handler om strikkefasthed i forhold til strikkepinde. Det er nemlig ret sjovt, synes jeg. Det der med, at det ikke kun er at gå op og ned i strikkepinde, men faktisk også, hvad strikkepinden er lavet af, der har noget at skulle have sagt. Og den linker jeg lige til hernede i beskrivelsen under videoen. Meget af den her video her, de her strik- og snak-videoer her, førhen, der filmede jeg dem sådan nærmest i et hug. Det gør jeg ikke nu her. Det er min tid ikke rigtig til, for det er jo en lang video, og jeg har ikke så langt til, at jeg kan sidde af gangen og lave én ting. Men jeg har nogle små pauser, hvor jeg for eksempel uploader videoer til mine kurser. Og der filmer jeg simpelthen de her strikker snak videoer, for dem har I savnet. Så derfor så har jeg lovet, at de kommer tilbage. Og hvad bedre end at få dem tilbage lige her omkring jul? Og så kunne man måske lige strikke en lille gave til pakkalenderen imens. Og dem her, de kan jo varieres i alle mulige variationer. Jeg strikker sådan lidt på gefühl. Og det jeg skal nok tage dig med nu her og fortælle, hvordan jeg gør. Lige om lidt, så vil jeg vende kameraet om, og så vil jeg sidde og have sådan en helt almindelig strikkesnak med dig. Men jeg vil jo lige vise det her picot opslag, som jeg er startet med. Og så vil jeg strikke selve skørtet på den her kjole. Det er en kjole, der måske ikke glemt at sige, for det er jo en pige, og i Leias univers, så er det kun kjoler, der dur lige nu. Men inden jeg lige vender kameraet, så vil jeg lige tegne, hvordan fasonen den bliver.
fasongen på den her kjole her. Man kan ligesom forestille sig, at vi har overdelen heroppe. Vi startede i bunden. Overdelen, den ser sådan nogenlunde sådan her ud, og så kommer der to lodrette knaphuller, der bliver til ærmerne. Og hernede, der har vi jo vores skørt, der er slået op med pikoopslag 40 masker. Når vi har strikket op, og jeg strækker lige benene ud på hende her, og kjolen, den ligesom passer på det her stykke her. Nu findes de her kaniner jo i forskellige størrelser. Jeg har morkaninen lige nu, så jeg tager lige armen op. Når jeg har strikket det her stykke her på skørtet, og det svarer til 1,5 cm. Hvor det passer ikke, 2,5 cm. Og det kunne være 1,5 på den, der er lige at tage en mindre. Så strikker jeg to ret sammen over alle dem her. Så har jeg ligesom taget ind til skørtet, så er der 20 masker tilbage på skørtet heroppe, eller på toppen. Der er 20 masker. Og mine lodrette knaphuller, dem skal jeg have placeret, men dem placerer jeg lidt senere. For jeg skal jo vise jer, hvordan at jeg slummer den. Kjolen, den skal lukkes bagpå, den står åben bagpå. Det har nemlig lagt mærke til, at min 3-årige Leia, det kan hun rigtig godt lide, så kan hun selv tage dem af. Og de kjoler, som der er købt lige nu her, de har jo sådan en lille tynd velcro, så det skal jeg også lige prøve at se, om jeg kan få fat i. Når jeg strikker til de her små kaniner her, når jeg strikker legetøj i det hele taget, så er jeg lidt den doven strikdesigner. Det vil jeg roligt indrømme. Jeg har hverken strikket en strikkeprøve, jeg har ikke gjort mig de store udregninger eller noget som helst. Jeg slår op lidt på slum, og så får jeg det til at du. Og det har jeg gjort altid. Det har jeg også gjort, før jeg begyndte at lave opskrifter, så var det sådan, jeg strikkede til mig selv. Jeg kunne godt finde på at lave sådan en lille snitmønster i avispapir. Og så vil jeg slå masker op, og så vil jeg strikke et par pinde, og så vil jeg se, om det passer i bredden med det her snitmønster her. Og hvis det passede i bredden, jamen så fortsatte jeg. Hvis det nu ikke passede, hvis det drejede sig om en centimeter eller to, så tog jeg sådan en beslutning om det kunne gå eller ej. Men hvis det var meget for stort eller for småt, så travlede jeg bare lige op og startede forfra. Og så strikkede jeg indtil der måske skulle være nogle udtag. Hvis det gik lidt ud, så tog jeg ud sådan lidt på slum og sådan ligesom lagde det ned på avispapiret op igen, ned på avispapiret op igen. Og til de her Sylvanian Family her, der kunne man også sagtens tegne små snitmønster, men de er jo simpelthen så små, at for mig, der ville det tage meget længere tid nærmest, end at bare lige strikke sådan 2,5 cm skørt, tage to ret sammen. Og nu starter jeg jo med at strikke den i glat strik, læg mærke til det. Og det gør jeg jo, fordi at jeg vil se, om det passer nogenlunde. Jeg kigger lige ned og kigger på min rangmask, for jeg sidder over og strikker imens. Det kunne jeg desværre ikke lige få helt med i billedet, for jeg prøver på at sidde sådan nogenlunde ergonomisk korrekt med mit strikketøj. Og så vil jeg også gerne samtidig med, at I kan se hovedet af mig, mens vi snakker sammen. Så det er simpelthen bare forsøg fejl, det her. Og det kan godt være, at jeg når at lave fejl her på vores strikkersnak. Det kan sagtens være. Jeg håber det ikke, men det kunne godt være. Man ved aldrig. Jeg synes jo, det er vildt sjovt at strikke til Leia, fordi hun bliver så glad. Og det er sjovt at strikke til hendes dukker og til hendes dyr og sådan. Og ja, jeg skriver jo selvfølgelig her nedenunder videoen, der kan du læse præcis, hvad det er, jeg har gjort, hvor mange masker jeg har slået op. Der er linket til, hvordan du kan lave et PK-opslag. Det er lidt anderledes, det PK-opslag, jeg har video på her på kanalen lige nu. Men det her, eller det andet, det er ligegyldigt, om det er det ene eller det andet, eller det måske er et tredje, du kender. Du kan også bare have slået helt almindeligt op. Med et almindeligt opslag, så strikket, lad os sige, tre pind, rib, eller to pind retriller, eller et eller andet. Det er bare for, at kanten, den ikke rigtig ruller, og så synes jeg måske, at den her pikokant her, den passede godt ind i det her lidt søde, whimsical, finurlige kanin. Univers. Og Leia, hun kan jo bedst lide kaninerne. Hvad for nogle Sylvanian, eller skovens dyr, kan dine børn bedst lide? Jeg kan huske, jeg kunne rigtig godt lide brunbjørnene, og det ved jeg ikke, om de hedder i dag, for så meget er ikke noget at gå op i det. Og da jeg havde skovens dyr, da jeg var barn, der kunne man heller ikke få så meget til dem, det er jo klart. Overhovedet ikke. Men jeg kan huske et år, der var jeg på sommerferie i København, inde ved min faster.
Det er Lejas bedste i dag, for jeg har jo ikke min mor længere, så min faste er Lejas bedste. Men hun boede inde i Nyboder, inde på Østerbro. Og så var jeg på ferie der, jeg boede selv på Fyn og var virkelig, jeg er ude fra landet af. Og en legetøjsforretning, det var altså aldrig nogensinde noget, jeg tog i, som jeg aldrig. Og så tog min kusine, der er 3 uger yngre end jeg, min kusine og jeg, vi fik lov til at gå i Fætter BR, kan jeg huske det. Måske hed det ikke Fætter BR, det kan jeg ikke huske, men det var i hvert fald en legetøjsforretning. Jeg tror måske, den hed Fætter BR, jeg kan ikke huske det. Det jeg kan huske, det er, at jeg havde fået lommepenge med. Og jeg havde fået lommepenge med til at snolle lidt for, og så havde jeg fået lommepenge med til Tivoli. Og min faster, hun havde lagt alle pengene ned i en skuffe, i en pung, der ligesom var mine penge. Og så havde vi fået lov til at tage afsted, og jeg tror ikke, min faster, hun havde hørt ordentligt efter. For min kusine og jeg, vi tager de her penge her, og så har jeg jo mange penge lige pludselig, synes jeg. Så jeg køber alle de skovens dyr, jeg kan købe for de her penge her. Og så kommer vi hjem, og jeg har købt mange. Jeg kan ikke huske præcis, hvor mange, men jeg har købt mange. Og så kommer vi hjem, og så spørger min fast om, det var rimelig imponerende, at man kunne få så mange skovens dyr for, og jeg har jo nok haft 100 kroner til at have til sådan snolle lommepenge til sådan en 14 dage, fordi vi skulle være en uge ved min fast, og skulle være en uge ved min farmor og, min farmor og farfar, som der er min kusines mormor og morfar. Og alle mine penge var væk. Så det var også sige, at det var penge til mad på toget, fordi vi skulle så fra, hvad hedder det, fra Østerbro til Vojens med tog. Det var Tivoli-pengene, og ja, alle penge. De var brugt på skovens dyr. Så min faster, hun måtte have fat i min far. Det er jo før netbank og alt det der, min far og min mor, og finde ud af, hvordan han var ledet, og hvad vi så skulle gøre. Og jeg ved ikke, hvordan den historie den er sluttet, om min faster, hun har forbarnet sig over mig og betalt min Tivoli-tur, eller om det har været mine forældre. Det har jeg ingen idé om. Og jeg havde også lommepenge over ved min farmor og farfar. Så nogen har forbarmet sig over mig. Og jeg kender ikke resten af historien. Det eneste, jeg kan huske, det er, at jeg var lykkelig. Jeg var lykkelig over, at jeg var den stolte ejer af så mange skovens dyr. Dem, der i dag hedder Sylvanian Family. Og jeg er mega nostalgisk over, at min datter, hun også er faldet for de her små væsener her. De her små skovdyr. Hun sidder og leger. Min strikkedame Jette, jeg skal nok vise det lidt senere her. Min strikkedame Jette, hendes mand. Hun har ikke flere, hun har bare en. Hendes mand Benny, han bygger de her vanvittige søde dukkehus. Og min kollega Karen har faktisk lige købt det der. Jeg har været så heldig, jeg har fået det. Leia har fået det, så heldig er hun. Men min strikkedame Jette og jeg, vi er også sådan, vi er rimelig tætte, så. Og ja, jeg er dybt taknemmelig over, at hendes mand Benny har haft lyst til at lave sådan et sødt dukkehus, som der passer lige præcis til de her skovens dyr og Lego. Fordi når man er 3 år, så kan man sagtens blande tingene. Så. Og hvad hedder det? Leia, hun hygger sig med de her små skovens dyr herinde i det her søde, søde hus. Og hun har 3 barn. Hun har ikke flere. Hun fik 2 i gave af min faster. Sjovt nok. Hendes bedste Helle. Og så der var efterårsferie. Så tog vi i legetøjsbutikken i Ønskebørn, tror vi tog i. Og så fik Leia lov til at vælge et eller andet, hun gerne ville købe til ferien. Hun skulle vælge et eller andet kræer, og så skulle hun vælge et lille stykke legetøj. Og hun valgte en mandala-legebog, eller malebog, og 4 farveblyanter, som vi manglede. Og så valgte hun så sådan en lille bitte babykanin, der var sammen med en rutsjebane. Og så forbarmede jeg mig, og synes at vi også skulle have nogle perler til at lave halskæder af i efterårsferien. Fordi man ved jo ikke, om det var godt vejr eller dårligt vejr. Det kunne man jo ikke vide, og vi skulle have lidt, vi kunne lave indenfor. Men også, sådan så vi ikke kun skulle være indenfor. Hvis nu var godt vejr, så skulle vi jo en masse udenfor. Og I ved jo nok, hvis I følger mig de forskellige steder, det er, at jeg elsker at være kreativ med Leia. Så det var også vigtigt for mig, at der var noget med, der ligesom havde sådan en kreativ islet. Og de ferier, som vi har på nær juleferien, men når vi går på ferie fra børnehaven af, så starter vi altid lige ferien med at tage en tur i legetøjsbutik og købe en lille ting. Og det er noget, vi først har startet på nu her, hvor hun er 3 år. Så altid. Hun har prøvet det en gang. Men jeg synes selv, det er sådan en god måde at starte ferien på, at, man ligesom, at hun er med til
og prøve at vælge, og også forstå, at hun kan ikke vælge alting. Hun får lov til at vælge, og det hun måtte vælge her, det var en malebog. Jeg udvælger tre ting, hun kan vælge imellem. Hun står og kigger lidt, og så siger, du kan vælge den, den eller den. Og ved Skovens Dyr, hun gad jo også rigtig godt at have sådan en stor campingvogn med nærmest alle sammen inden i den til flere hundrede kroner. Det sagde, at det kunne det ikke blive til. Det måtte ikke koste mere end 100 kroner, det hun valgte. Og det kunne også sagtens have været lavere sat. Jeg havde bare godt sådan udset, at det kunne være hyggeligt at have et eller andet, hvor der var en lille ting med til. Og den her rutsjebane, den er jo så ret genial, skal jeg hilse at sige. Den kan hun godt lide, og den er sød. Og den har vi sat til leje til ved siden af huset. Og så har jeg lavet sådan en lille græsplæn ud af farvet ris. Jeg har simpelthen haft nogle ris i skabet, der har været lidt for gamle. Og dem har jeg farvet med frugtfarve. Og det kan jeg lige hurtigt fortælle her, hvordan man gør, for det kan godt være, at du også har lyst til at gøre det. Man tager de her riser og et par dråber frugtfarve, og så ryster man dem ned i sådan en pose. Og når man synes, de har den grønne farve, som de skal have, så lader man dem ligge på et stykke bagpapir og tørre rigtig godt. Det er vigtigt, at de ligger og tørrer rigtig godt, for ellers så smitter de af. Man kan sådan lige gå og lave sådan en lille test ind imellem, hvor man lige tager dem op mellem to fingre og ser, om de smitter af, eller om det er okay. Det gjorde jeg. Og så hældte vi dem ud i et låg. Jeg har haft et låg til sådan en kasse, som der passede fint, som der ligesom havde sådan en kant. Så hældte vi dem ud i et låg, og så har vi samlet lidt småting, lidt grankogler, lidt sten. Lidt forskelligt, sådan ude, når vi har været på tur, som der er kommet heroppe. Nu ligger der også kastanjer, for eksempel, som der ligger oppe i og pynter der, fordi det er kaninernes have. Og i haven, der er legepladsen, som er rutsjebanen. Så det hører med til, så vi har skabt sådan et lille univers, og lidt vi har lavet selv, og lidt der har købt det. Jeg kan godt lide at kombinere det. Og så er der mange, der spørger, har I så ikke ris ud i hele stuen? Jo, nogle gange. Og når der ikke er flere ris tilbage, så er der ikke flere, så kan vi enten vælge at farve nogle nye, eller sige, det var det, nu har vi prøvet det. Men til at starte med, der kunne godt lide at lave regnvejr med dem. Så havde vi grøn ris ud overalt. Nu der er det bare sådan en del af deres haver, hun passer godt på den, og hvis der falder det ris ud, så tager hun det op igen. Så det synes jeg er okay. Nu har jeg snart fået strikket et lille skørt her. Så. Og så lige om lidt, så skal vi have taget ind til toppen, så viser jeg det. Sådan her. Jeg kan lige se her, nu viser jeg lige, hvordan jeg måler på hende. Jeg har ikke engang strikket den helt så højt op, som jeg først havde planlagt. Fordi der skal jo også lige være plads til at lave indtagningerne, inden at det er, at ærmegabet skal strikkes. Så se her. Jeg er sådan lige før ærmet her, så tænker jeg, at det er en meget god længde til at lige at strikke to ret sammen hele vejen hen. Og så strikker jeg vrang tilbage. Kunne lige få lov at sidde her igen og være med i videoen, for hun er jo showet stjerne. Sådan der. Og lidt kaffekop og sådan lidt. Jeg beklager rodet på mit bord. Det er jo strikkersnak. Så det jeg gør nu, det er, at jeg strikker to ret sammen hele vejen hen. Også ude i de yderste to masker. Sådan der. Og det er jo for at få sådan lidt et volumøst skørt her til hende. Og kaninerne, de har ikke nogen navn. De hedder kaninmor, kaninbarn og kaninbaby. Og barnet har leger ikke helt besluttet endnu, om er en pige eller en dreng. Når hun har kjole på, så er hun en pige. Når hun har bukser på, så er hun en dreng. Så det er lidt fjollet, men jeg blander mig ikke i hendes leje, det må hun selv bestemme, og jeg prøver ikke sådan at spørge for meget ind til det. Jeg synes, hun skal have lov til at bruge sin fantasi. Sådan der. Så er vi ved at være der. Og så når jeg har strikket en pinvrang her lige om lidt, så vil jeg vise, hvordan jeg sådan tager øjemål til, hvorhen er min ærmegab. De skal være. Og der strikker jeg jo, fordi det, jeg strikker, hvad hedder det, lodrette knaphuller. Så strikker jeg ligesom et ærmegang. Ærmegab af gangen. Jeg kunne også sagtens have lukket masker af på den lange led. Hov, der er en eller anden fnul på mit striktøj. Men det synes jeg nogle gange ikke bliver helt lige så pænt. Så derfor så tager de lodrette knaphuller her. Så er vi ved at være ved vejs ende her. Og strik og snak, det er jo de langsomme videoer. Jeg har en hel playliste med forskellige videoer, jeg har lavet på den her måde. For eksempel et par pulsvanter. Jeg tror også, der er noget med, hvordan man freestyler en
hue, og det skal jeg nok linke til her bagefter. Det var da heldigt, at jeg havde slået lige antal masker op. Kunne lige se, at jeg havde slået et forkert antal masker op, og så jeg sluttede med en maske her. Det havde været utjekket. Sådan her. Se, så man kan allerede se det nu, ikke? Det bliver lidt mere kjolet. Og så strikker jeg lige en pinvrang. Og det gør jeg altså uden for kameraet. Jeg strikker lige en pinvrang, og så kommer vi tilbage, hvor jeg måler på hende her. Sådan der. Så skal hun lige have strukket benene ud igen. Den lille figur her. Og jeg tror, vi tager armene ned. Så prøv at se her. Det jeg gør, det er, jeg måler her på hendes krop. Lægger strikketøjet ned. Og så måler jeg ligesom her fra arm til arm. Og uden at strække for meget mine masker, så alligevel strække lidt. Så tæller jeg lige her, hvor mange masker er der her imellem. 2, 4, 6, 7. Der er 7. Så lad os bare sige 7. Jeg har jo et lige antal masker. Jeg har 20 masker. Så lad os bare sige, der er 8 her. Sådan der. 8 masker herinde. Og så skal der så være et lodret knaphul her og et lodret knaphul her. Det vil sige så, at der er 6 masker tilbage her bagpå og 6 masker tilbage her bagpå. Og det tænker jeg måske er meget godt for. Prøv at se her. Hun er jo lidt større foran, end hun er bagpå, fordi hun har en lille smule, ligesom mennesker også har en lille smule mave her foran og er lidt større. Nu får vi at se, hvordan det bliver, og så skal hun jo lige knap hen over hinanden. Sådan der. Nu får vi at se. Det kan godt være, at det her stykke her, det skal strikkes om. Det ved man aldrig. Jeg strikker det første knaphul herover i begyndelsen, så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så var det jo her, jeg skulle have mit knaphul, så derfor så i stedet for, jeg vender ikke eller noget som helst, jeg strikker vrang baglæns. Det har jeg jo selvfølgelig også en masse videoer med, hvordan man gør. For jeg synes, det her med at sidde og vende og dreje, det er lidt besværligt. Så nu er vi ude på, det her det var 2 pinde. Sådan der. Så er vi ude på 3. pinde. Sådan der. Tilbage på 4. pind. Og 5. pind. Og så skal jeg lige se, hvor højt den så er. Jeg tæller højt her, for ligesom at kan huske, hvor mange pinde det er. Så ser jeg lige 5. pind. Her tænker jeg, at det er højt nok til hendes arm. Ej, jeg tænker lige, at vi tager sådan, så der er 7 pinde i alt. Så det her, det er 6. pinde. Jeg kunne godt have taget den ned og målt på hende, men jeg synes godt lige på øjemål, jeg kunne se det. 6. pinde. Og 7. pind. Sådan her. Nu har jeg 7 pinde. Og dem deler jeg i 2. Det siger 3,5. Eller jeg trækker faktisk en pind fra, og så deler jeg med 2. Så det er 3. Altså 6 pinde delt med 2. Det er 3, så jeg vikler 3 gange 1, 2, 3 gange rundt om min pind her. Og så strikker jeg 8 masker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så strikker jeg tilbage igen, for nu er det forstykket, vi strikker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og den 8. maske her, prøv at se, den skal jeg altså have strikket sammen med et omslag. Og det kan godt være sådan lidt svært at få fat i omslagene, fordi de ligger lidt stramme. Så jeg gjorde lige sådan der, og så satte jeg pinden. Så satte jeg pinden ind i masken igen, hvis jeg kunne få lov. Jeg kan godt se, at det hele er lidt stramt nu. Men omslaget og masken, dem strikker jeg
vrang sammen. Og så strikker jeg ret igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og den her gang, der behøver jeg jo ikke at tælle min pinde, fordi når jeg har strikket min omslag, så er jeg der. Så nemt er det. Og nu har jeg det der fnul på mit garn igen. Sådan her. De lodrette knaphuller, synes jeg er super gode til at lave ærmegab med i dukketøj. Se, så er jeg igen her ved en. Skal jeg prøve at se her, om jeg kan komme ind bagved det hele. Det kunne være meget lettere her. Og så tror jeg, så er der et omslag tilbage nu. Så strikker jeg ret igen. Og så skal jeg jo gøre det en gang til. Herhenne i den anden ende. Sådan der. Og I kan godt se det der med at strikke vrang baglæns her. Det gør jo, at jeg ikke skal sidde og vende og dreje hele tiden. Og jeg slipper jo faktisk også for en helt almindelig vrangpind, hvis man nu ikke kan være så glad for dem. Sådan der. Og så strikker jeg bare almindelig ret herhen. Og så her der sørger jeg lige for at få strammet lidt til. Og den her tråd her bagefter, det jeg gør, når jeg er tilbage på vrangpinden, strikker de to masker sammen. Så for at huske det, så prøv at se her. Så sætter jeg en markør her. For jeg skal huske, at jeg vil strikke de to masker sammen til en. Og så forsvinder der jo nogle flere masker. Så i stedet for, at der er 20 masker rundt, så kommer der til, når vi er færdige, at være 18 masker rundt. Og det er også helt okay. Se så her. Så skal vi lige have viklet tre gange rundt igen. 1, 2, 3. Og så strikker jeg forhåbentlig 6. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Og nu kender du smøren. Strikker jeg baglæns her. Godt. 1, 2, 3, 4 og 5. Og så er det den 6. maske sammen med omslaget. Syp. Altså to gange sammen. Åh, så tabte et omslag. Det sætter jeg bare lige på sådan der igen. Godt. Og så strikker jeg hen. Det her, det egner sig også fortrinligt til Barbie, hvis I strikker til hende. Nu er jeg ikke selv kæmpe Barbie-fan, og man skal passe på, hvad man siger, fordi nogen elsker Barbie. Jeg gør ikke. Sådan der. Og hvis jeg kan få lov til at bestemme, så skal Leia heller ikke rigtig helt have Barbie'er, men det bestemmer jeg jo ikke. Det er jo dem, der giver hende gaver, der bestemmer det, og så er det også hendes egne ønsker. Selvfølgelig, hvis hun ønsker sig en Moses-hav, så hun kan lave en Moses-havs-massakre, så får hun ikke det, men hvis hun ønsker sig en Barbie-duk, så er det jo ikke sådan, at hun ikke må få den vel. Så meget. Så streng er jeg heller ikke. Men så længe hun ikke ønsker sig den, så får hun den ikke. Og det er simpelthen, fordi jeg synes, at Barbie... Og det er jo min helt personlige holdning, og hvis din holdning er en anden, så har jeg stor og dyb respekt for den. Det skal ikke skille os ad. Jeg synes bare, at Barbie, hun har et, det er et forvrængende kvindeudtryk. Hun vil også rigtig gerne se Barbie på Netflix. Altså, hun vil gerne se det med de store piger. Men der har jeg sagt, nej, det duer ikke. Der må hun være noget ældre, før hun må se den. Sådan der. Så er det den sidste her. Og om jeg kan huske, at jeg gerne vil strikke de to masker rang sammen. Lad os bare sige, det kan jeg ikke huske. Så sætter jeg også lige en markør her. Sådan der. Nu har jeg strikket vrang frem og tilbage på pinden uden at vende. Så kan jeg ikke bare begynde at vende nu. Når jeg kunne gøre det her... hernede fra herop til, så var jeg også havde min indtagning, og så var ligesom sket noget. Men lige nu kan jeg ikke, så nødt til at strikke vrang over alle maskerne tilbage igen, fordi strikkefastheden er ikke helt ens, når man strikker vrang, hvor man vender, og så når man strikker vrang på denne her måde her. Så nu strikker jeg bare vrang hen til min markør her. Slipper min markør. Zip. To vrang sammen.
for at undgå, at der ligesom er sådan en lille gab herop. Sådan der. Og så kunne man jo tage højde for, om det skulle være vrang sammen til den ene side, og vrang sammen til den anden side. Men det her, det er altså en kanin. Så det er jeg ligeglad med. Jeg laver helt almindelig vrang sammen, for det er det letteste. Jeg gider ikke ud noget drejet vrang sammen. Det kunne man sagtens gøre, hvis man var en super ordentlig strikker. Men det har jeg aldrig pralt af, jeg var. Sådan der. Og så har vi 18 masker tilbage på pinden. Og så, nu kan man jo lige se her og tage en beslutning, når vi har noget herhen, om man skal gøre noget. Hun er ret bred op i halsen, så derfor så vil jeg ikke gøre for meget op i halsen. Sådan der. Tror jeg faktisk bare, for prøv at se her, hun har jo ikke noget hals, vel? Så lukker jeg af her, med en helt almindelig længeaflukning. Sup, sup, sup. 1. 2. Og det behøver jeg jo ikke at tælle, hvad jeg gør. Jeg sørger alligevel for, at min længeaflukning, den ikke bliver alt for fast. Det er jeg ikke interesseret i. Så jeg sørger for at holde den lidt løs. Og det betyder altså bare, at jeg ikke strammer i noget. Og jeg holder løs på tråden her, sådan så trådspændingen ikke er for stram. Og jeg hiver ikke for meget i maskerne, når jeg trækker over. Det gør, at min længeaflukning, den er lidt løs. Det, jeg kan gøre bagefter, hvis det skal være sådan lidt mere pusenuset, det var, at jeg kunne hækle et eller andet i min aflukning, en eller anden lille flæsekant eller noget. Det har jeg ikke tænkt mig at gøre på den her. Det her, det bliver sådan helt plain basic. De sidste to masker for at undgå elefantsnabel. Så strikker dem lige drejet ret sammen. Sådan der. Og så trækker jeg henover. Hvis nu Leia, hun var et barn, der kunne knappe, det kunne hun jo, hvis hun var en anden alder, så havde jeg lavet en transe her, og så havde jeg sygt en lille knap i over i den anden side. Ja, det kan hun ikke endnu, så derfor så må jeg ud og se, om jeg kan finde noget velcro. Nu får vi at se, det her det er sandhedens time. Kan hun passe den, eller bliver det til pigen? Ah, men hun kan passe den, og prøv at se her, vi kan lukke den bagpå. Der er ikke et øje tørt, sådan der. Så har hun en lille blå kjole. Sådan der. Hvis jeg nu gerne ville have haft mere skørt her, det ved jeg jo til næste gang, det er jo lidt min prototype. Hvis jeg gerne ville have haft mere skørt, så var det jo måske bare 50 masker i stedet for 40. Og så vil jeg lave, jeg vil stadigvæk tage ind til det her antal masker, jeg har herop. Så jeg vil tage, nogle steder vil jeg tage 3 masker sammen for eksempel. Det jeg så ville gøre her, det var jo lige at enten bare strikke 2 masker sammen hele vejen hen, og så ville jeg jo slutte med at have 25 masker, og så, hvad hedder det, på vrangpinden tilbage, lige for strikket de 5 masker sammen med nogle af de andre. Jeg kunne også sige, at jeg strikker vrangpinden tilbage, og så laver jeg lige en ratpind, hvor jeg tager 5 masker i en jævn fordel, inden jeg går i gang med de her ærmegab her. Det kunne også være, at strikkefastheden den ikke passede super, og du faktisk gerne ville have de der ekstra masker. Det her, det passede fint til mig og til hende her, så nu er hun klar. Jeg kunne faktisk også godt finde på, afhængig af så meget, om jeg overhovedet skulle have den sat sammen heromme bagi, om hun bare skulle have lov til at kunne have den på sådan her, fordi den falder jo ikke rigtig af, den hænger fint, og det har jo noget med det her hår på bjørnen at gøre. I hvert fald, så det ikke lykkes mig at finde noget velcro. Der er så småt endnu. Det findes garanteret. Så hvis du ved, hvor man kan få sådan noget tyndt, smalt dukketøjsvelcro, så skriv endelig hernede under, hvor man kan købe det. Ikke noget link, bare butikkens navn, fordi link de ryger direkte i spam. Nu skal enderne hæftes, og så har hun sin kjole.